Tak fordi, at I er kommet alle sammen. Mandag den 7. september var der borgerdialogmøde på Jobcenteret i Fredericia. Borgerdialogmødet er det tredje borgerdialogmøde, hvor vi rigtig gerne vil samle op på de anbefalinger og det, der egentlig har været fra analyseenhedens side i forhold til, hvad er det egentlig, Jobcenteret skal gøre anderledes og bedre. Her i dag der er vi samlet for at ligesom give noget feedback til borgerne og ligesom sige, at det her vi er nået. Vi har faktisk implementeret de her 80 anbefalinger, som analyseenheden har peget på. Vi har stadigvæk noget, som vi skal arbejde med, og det har vi hele tiden. Men vi er faktisk der, hvor vores borgere oplever, at de har et godt forløb og en god dialog med jobcenteret. Et menneskeligt jobcenter, som matcher tiden, det er jo en kæmpe stor vision, og man kan sige, har vi ikke altid været et menneskeligt jobcenter? Det kan man jo sætte mange ord på. Vi har i hvert fald ikke altid måske været lige gode til lige at lytte med og se, hvad er det egentlig, den enkelte har brug for. Man kan sige, at den første del her, det viser jo, at vi har lyttet på, at der har været nogle anbefalinger fra analyseenheden, og dem har vi ligesom taget til os, og vi vil også rigtig gerne vise, jamen det er også den oplevelse, der er nu, men dermed ikke sagt, at vi er i mål med det hele, men i forhold til, at vi gerne vil blive bedre, og det, der var peget på i de 4 anbefalinger, jamen det er vi selvfølgelig nået i mål med.